Hej alle sammen, jeg hedder Kalissa, og jeg har bloggen, som hedder minewithaflower.com, som I kan se nedenunder der. I dag har jeg valgt at lave noget, som hedder jumbo braids. Håret, som jeg bruger, hedder Expression Ultra Braid, som du kan købe i Indre København, specielt inde på Istedgade, på de forskellige afro-shops. Jeg har valgt at bruge noget hårvoks, som hedder Polyswing, og det hjælper virkelig med at få alt babyhåret, som er foran, og det holder virkelig på fletningen. Det jeg kan lide ved den her frisyre er, at det er nemt at lave, det beskytter håret, og du kan have det op til 2-3 uger. Så lige nu er jeg i gang med at lave den første fletning. Jeg sørger for at lave en slags firkant, som I kan se, og så binder jeg resten af håret tilbage. Og det jeg gør, det er, at jeg kommer det der hårvoks på, som gør, at det holder på håret. Og jeg tager bare en lille smule på min fingertop og lige smører det rundt. Og så sørger for, at det kommer ud på mit babyhår, som I kan se der. Når jeg har gjort det, tager jeg en lille hårlastik. Desværre havde jeg ikke en sort hårlastik, så jeg stjal nogen fra min datter. Men jeg vil i hvert fald anbefale, at du bruger en sort hårlastik. Så binder du så mange knuder du kan binde, så det er stramt. Så tager du fletningen og sætter den på dit eget hår. Så tæt som muligt, og så drejer du den rundt. Jeg må nok sige, at det er lidt svært i starten, men du skal bare blive ved med at øve sig, så skal du nok blive bedre. Og stille og roligt går du i gang med fletningen. Som I kan se deroppe, er der en lille rød ting, så derfor anbefaler jeg, at man bruger sort hårlastik. Og fletter, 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 fletter. Og fletter, og fletter, og fletter. Og du bliver ved med at flette indtil enden. Så skulle du meget gerne se sådan ud. Og så går jeg i gang med den anden fletning. Og jeg laver det samme. Jeg laver en slags firkant. Og så binder jeg resten ned tilbage. Og det er den samme procedure. Jeg tager noget wax på. Så jeg får alt babyhåret med. Og så en lille stik. Så binder man knuder. Og så strammer jeg den lidt. Og jeg gør lige præcis som jeg gjorde før. Sætter håret op så tæt som muligt på mit eget hår. Og så drejer jeg den rundt et par gange. 2-3 gange. Og så laver jeg fletningen. Som sagt, det er lidt svært i starten, men jeg skal bare blive ved. Og så har jeg lavet den anden fletning. Som sagt, jeg havde den her frisyre en uge siden. Og jeg vil bare vise jer, hvordan man laver det. Og så vil jeg sige tak, fordi I kiggede med. I kan fange mig på Facebook, minewithaflower,
Og jeg er også på Instagram Mima The Flower. Jeg har min YouTube-kanal, som hedder Mima The Flower igen. Og der kan I gå ind og subscribe og følge med, når jeg uploader nye videoer. Hej!